Jeg arbejder hos House of Fashion Nature. Selvfølgelig gør jeg ikke andet end at pakke pakker. Jeg arbejder hos House of Fashion Nature, og selvfølgelig har min taske fyldt med produkter. Jeg arbejder hos House of Fashion Nature, og selvfølgelig kigger jeg på håret. Jeg arbejder hos House of Fashion Nature, og selvfølgelig er det her mit værktøj.